Hvad vil egentlig være muligt for dig, hvis tvivlen på dig selv ikke længere stod i vejen? Og hvis du havde mere ro i dit hoved og mere overskud i din værdighed og større tillid til dig selv? Mit navn det er Solvej, og jeg er mentaltræner. Og jeg ved, at det her det er muligt, fordi jeg har selv været der, hvor du måske er i dag. Jeg kæmpede med mental træthed, og den her følelse af ikke at være god nok, indtil jeg lærte at forstå og håndtere mine tanker på en helt ny måde. Og den forandring, den ændrede fuldstændig mit liv. Så i dag, der hjælper jeg andre med at skabe den her samme frihed, den her samme ro og mentale styrke. Og du behøver ikke være perfekt. Du behøver heller ikke have alle svarene. Du skal blot være villig til at tage det første skridt. Så hvis du er klar til forandring, så er jeg klar til at hjælpe dig. Og du er selvfølgelig også velkommen til at booke en gratis og uforpligtende samtale, og så kan vi sammen tage en snak om dine muligheder. Jeg glæder mig i hvert fald til at høre fra dig. Vi ses.